Og jeg gør det på den anden. Kom nu. Væk herfra. På lige meget. 200.000. Det der. Hvordan så du? Altså, at jeg var til salg. Ja, skide godt. Nej, det tror jeg ikke lige, jeg gider du. Fordi der er nogen, der jeg har set, der er nogen, der godt køber. Der er nogen, der godt på ting. Ja, det tror jeg, det skal være lidt mere lige. Godt, vi får 10.000. Nej, vi tager 100 kroner. 100 kroner, sådan en deal. Jeg er ikke lige med på den. Nej, please. Okay, det er jo 10.000. Og så gør vi 1 million, og så... Ja, nu gør vi. Det der. Det er kommet. Jeg har taget. Nej, gør det på selve kaninen. Den. Det er så godt nok kaninen. 7.000. Det går hurtigt. Foran, for der kommer de hen, så sætter de sig ind i bilen, så kan de se lukkeren. Den kommer hurtigt. 1 million. 10 million, kom nu. 10.000. Den går hurtigt for solgt. Bil. Den er bare lækker. Woo! Det er en lækker bisk. Jeg skal lige kunne se. Nej, man skal ikke kunne se. Kom nu. Tag den nu. Det er så bag. Og bag sig. Er det ikke mit køb? Nej, det er ikke 7. Det er noget andet sted. Okay. Der kommer nogen.